Det er Bjarne fra BP Diving. Skal du på ferie? Ja! Så har jeg sådan en lille en her til dit dykkegrej. Ikke? Og der skal vi jo bare lige have. Ej, hold Bjarne, det går da ikke det her. Det går da ikke. Jo, nej, jeg får resten. Lige sådan. Sådan. Og så er det plads til svømmefører. Der er 2 sæt maske, 2 sæt snorkel. Og så kan du tage det hele på ryggen. Og så er du klar til ferie. Sådan ja. Kun 249 kroner. Så har du sådan en taske der. Det var det hele. Tak fordi I kiggede med.